Hvad så, man? Velkommen til en ny video. I dag så var jeg lige på Instagram, ikke også? Tænker lige, hov, nu spørger jeg lige om, hvad den næste video skal være. Hvad kunne I tænke jer? Hvad kunne være interessant? Hvad synes I er fedt? Svarede I bare nogle fede ting der? Og så der på forhånd, der havde jeg allerede tænkt ind i min hjern, sådan... Der havde jeg allerede tænkt, at det kunne være fedt, hvis det var, at jeg bare tog alle jeres idéer og så pakkede sammen i en video. Så det er det, I skal se nu. So without no further ado, let's get into the biz. Parkour! Først så kom bananen bare løbende, og den kiggede rundt og stoppede op og tænkte, hvor er min ven King Gulerod? Og så kom King Gulerod og sagde, jeg er lige her, baby. Og så kom de op, og så sænkede de, og så kødsede de, og de levede til deres dages ende. Det er bare totalt fedt at spille Fortnite. Velkommen til programmet Test. Hvor vi i dag skal se, hvad der sker, når man putter en gaffel i en indstikkontakt. Lad os prøve. Hej mor. Det er fordi, jeg har lige noget, jeg lige vil sige til dig, nemlig. Jeg er blevet gravid. Giv mig kaffe, inden jeg går amok. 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 Giv mig kaffe, inden jeg går amok. Amok. Okay. Hej og velkommen til en ny video. Ej, jeg har et hårdt afsted her. Det her, det er afsnit 47 af Afsløre mine følgers hemmeligheder. Så der er snart ikke flere tilbage. Så lad os komme i gang. Jeg har sgu lavet. Nej, du skal ikke være bange for at hæs. Hey. Tror der var nogen her? Har der gået nogen her? Jeg sporer efter! Tror jeg, der ikke har været nogen her? Nej, det tror jeg ikke. Så det har jeg fundet. Hvor er det henne? Her omkring det her område. Lige her. Det er den første i verden, Lars. Vi skal have et billede. Der er ikke gået nogen her før. Ja, jeg skal have lavet. For de mere fake end fire slips, fire slips. Meme it. Meme 2. Meme 3. Bigfoot sightings. Så vi skulle ud og lede efter ham her. Så lad os komme ud og lede. Bigfoot! Bigfoot! Det er Bigfoot lort. Den er stadig fresh. Det er ulækkert. Der er spor her! Prøv lige at tage lige billedet her, så kan I lige se, så markerer lige op. Her er der helt sikkert været en Bigfoot. Han må være her i nærheden.
Jeg tror sgu ikke, han er her i dag. Så... pis os, mand. Ej, ærgerligt. Se hvad? Der var noget eller noget. Hej. Hej alle sammen og velkommen til en ny dag. I dag der skal vi rundt i Rusland, men lige nu der står vi på den røde plads, der hvor Putin bor. Lad skraldningen begynde. Så skal vi jo lave noget mad ud af det, og der er det så nemt. Det er lige her. Men vent, hvad er det? Mere vi kan skralde. Ej, vi skralder. Giv lige et like for skraldningen. Og så laves der mad. Ej, vi skralder jo bare. Se, hvor meget vi skralder. 'Husk at spise deres grøntsager. Så er lidt til skovens dyr. Jamen, vi prøver. Vi prøver. Robin og Samse, I er for søde. Jeg ønsker ikke, at I bliver døde. Så nu har jeg kigget, så... Det er et spørgsmål. Så vejer jeg mig lige inden, så bare sådan, I ikke kan se, at jeg snyder. Jo, det er det samme. Dennis, jeg har cola med. Hvad så, man? Tak fordi I så med på den her video her. Prøv lige at høre, ikke også? Hvis jeg skal lave en til dem her, hvor der er, I bestemmer, hvad det er, der skal være med i videoen, ind på Instagram, så prøv lige at give den et like, fordi hvis vi når 3.000, ikke? Så laver vi kraftet med en til. Så vi ikke aftale det, så husk lige at gå ind og følge på Instagram, så I kan skrive, og I kan være med i den næste video og få et skud. Men altså, det var egentlig bare det. Så vi ses.